Det er en lille tutorial på, hvordan vi spiller en kældersort som kul. Akkorderne er som sådan. C, C, F, C, G, C, D, G, C, F, G, C, C, F, G, C. Okay? Så det vi laver, det der er vigtigst, at vi starter med lange mand. Pege på akkordtone. Hvis vi spiller C-akkord, så starter vi sådan her. Hvis vi spiller F-akkord, så peger vi med lange mand igen på F. Okay? Så vi har positionen sådan der. Så i en kælder, sort som kul, så flytter vi til F. Flytter igen til C. Og så til G, for eksempel her. C igen. Og D. Og G. Og så C. Og F. G. Og C. C. F. G. C. Okay? God øvning. Igen, hver akkord spilles ikke sådan, men sådan. C, det samme for F, ikke sådan, men sådan. Og det samme for G og D. Så når vi laver basstonen med lillefinger, så laver vi sådan en bevægelse der. Så den finger er altid i kontakt med klaveret. Det samme for F og for D. For G.